Vi vil gerne vise jer, hvad vi i Danmark gør for at stoppe terrorisme. 200 millioner kroner i udbygning af overvågning af terrorister. Politikere og kunstnere, som ytrer sig negativt over for islam, kan nu føle sig mere sikre, ved der nu er kommet livvagter til dem. 150 millioner kroner til opgradering af IT-systemer. Mange terrorister bruger taletidskort, da det er svært at opspore. PET og politiet prøver at opspore taletidskort fra terrorister. 415 millioner kroner til at finde tidlige informationer om terroristen. Man gør så en ekstremist ikke kan komme tilbage til Danmark, hvis man har været i krig på Islamisk Stats side. Udvidelse af PET. Vi vil styrke vores tropper i Mellemøsten. Vi skal fraskille de nuværende terrorister og de andre fanger, så de ikke bliver radikaliseret. Der skal findes en gruppe, som skal gennemgå danske terrorangreb. Dette vil tilsammen koste Danmark 970 millioner kroner over de næste 4 år.